Vi har ligeledes været vidne til, at I har turet og våget og sat os i centrum, og så oven i købet i en sammenhæng, som hedder noget med science. Det vil vi altså ikke forvente med. Det skal I have tak for. Og vi er som pårørende til mennesker med handicap altid stærkt bekymrede over, at så mange mennesker slet ikke ved, hvad det er for liv og behov, vores familiemedlemmer har. Det har I villet og ture lære noget om, og det har været til glæde og gavn for alle brugerne og personalet på La Vuc Stjerne.